den her video bliver en Ask Ida 2. Jeg tænkte bare, at jeg ville filme, fordi at jeg er ude af skolen nu. High school, den amerikanske high school for mig er over. Og det er jeg sådan glad for, og alligevel så er jeg sådan lidt ked af det, fordi det er jo sådan over nu. Jeg har 28 dage, og så er det den 18. juni, og så skal jeg på flyveren. Og det er mærkeligt, og jeg glæder mig, og jeg glæder mig ikke, og sådan noget, fordi det her, det er jo blevet mit hjem, og sådan noget, jeg er blevet vant til. Jeg er blevet vant til Colorado, jeg er blevet vant til USA. Ja, yeah. Jeg vil i hvert fald bare gerne gå igennem nogle spørgsmål. Jeg sidder med min computer her, og så, ja, så lad os bare komme i gang. Det første spørgsmål er fra Kira Stella Elleby, og hun spørger, hvad er det værste, du ved? Det værste, jeg ved, det er nok at være i dårlig humør. Jeg hader at være i dårlig humør. Jeg tror også, I tidligt kan se, når jeg sådan er i dårlig humør, hvis jeg sådan laver videoer og sådan noget. Så ja, det, jeg hader at være i dårlig humør. Det første spørgsmål er fra Tina Lohmann Hansen, og hun spørger, hvem kan du bedst lide fra One Direction, og hvorfor? Okay, først og fremmest, så ved jeg faktisk ikke, hvad han hedder. Altså for at være ærlig, jeg synes One Direction er meget, de ser godt ud, og de laver gode sange og sådan noget, men jeg lytter bare ikke særlig meget til dem. Jeg kender dem ikke rigtig. Som jeg sagde i min sidste video, jeg er ikke rigtig fan af nogen. Men jeg vil sige, ham der ser mest sådan mørkhudet ud og har sort hår, han er helt klart den pæneste. Så Mathilde Bøhlerhaugemeier, undskyld, jeg kan ikke rigtig sige dit navn. Hun spørger, hvad er det bedste ved at være i USA? Det bedste ved at være i USA, det må helt klart være at stå på egen ben. Jeg er godt klar over, at jeg har en familie her. Altså, jeg har en amerikansk familie og sådan noget. Men altså, første gang jeg kom til min skole, kendte jeg ikke nogen. Jeg kendte mine søskende, og det var det. Så det er i hvert fald noget med at stå på egne ben og selv tage initiativer til ting. Altså, sige, det her vil jeg gerne gøre, dig vil jeg gerne møde, lad os snakke sammen. Altså sådan, stå på egen ben og virkelig sådan sørge for, at du kan klare tingene selv. Ida Mathiasen spørger, kan du anbefale andre at tage til USA og blive udvekslingsstudent? Ja, det kan jeg godt. Det er en super spændende oplevelse at være udvekslingsstudent. Og nu har jeg jo ikke selv været efterskoleelev, men jeg tror og håber sådan en, på en eller anden måde på, at man bliver mere udfordret som udvekslingsstudent, end man gør som efterskoleelev. Selvfølgelig kan efterskoleelever godt sådan savne deres familie og venner og sådan noget, men altså, det er noget helt andet, når du er over på altså den anden side af kloden næsten. Altså, det er helt vildt anderledes, fordi du kan jo skype med folk og sådan noget, men du kan ikke komme i fysisk kontakt med folk. Og det er meget hårdt. Jeg vil sige, jeg er ikke sådan en person, der får meget hjemvej. Så jeg har været sådan lidt heldig. Men til jer, der sådan for meget hjemme, der vil det måske være en god ting at komme herover. Men også sådan, altså så skal I også virkelig forberede jer og være klar på, at man er altså væk fra sine familievenner næsten et år. Men ja, jeg kan helt klart anbefale det, og jeg er blevet så meget mere moden, så meget mere, ja, organiseret omkring mit liv og sådan noget, og hvad jeg vil. Så ja, jeg kan i hvert fald anbefale det. Ida Nadine Thompson spørger, jeans eller nederdel? Her der må jeg faktisk sige jeans, fordi jeg kan godt lide at have nederdel på til fester eller sådan noget. Men til hverdag er det ikke det, jeg gør sådan mest. Og sådan her til sommer har jeg shorts på og sådan noget, og vinter er det jeans, så jeg må nok sige jeans. Gry Søby spørger, hvad kunne du bedst lide, kort eller langt hår? Gik også selv fra langt til kort. Jeg kan bedst lide langt hår. Jeg er utrolig glad for, at jeg prøvede at have kort hår. Jeg har stadig kort hår. Det her, det er min hestehale. Som I kan se, er der ikke særlig meget hår, men det er allerede blevet længere til, at jeg synes, at det passer bedre til mit ansigt. Kort hår, det kan godt være, at folk er sådan, åh, jeg kan bare vågne, og så er mit hår bare så nemt at sætte. Så nemt er det faktisk heller ikke. Jeg havde tit, hvor jeg skulle sætte det. Eller, ja, skulle jeg. Altså, selvfølgelig var det meget, meget hurtigt at vaske, når jeg var i bad. Men altså, at sætte det og sådan noget, da jeg havde meget pandehår, der ville jeg også tit gerne glatte mit pandehår. Og det endte også med, at jeg glattede mit hår, som I kan se i min opdaterede hårrutine, da jeg havde kort hår. Så
det må være langt hår. Og ja, det er ikke fordi, jeg fortryder, at jeg klippede mit hår. Jeg er glad for, at jeg gjorde det herover, fordi herover er alt om at prøve. Herover er mit år om at prøve alt muligt nyt, så jeg synes, det er i orden. Josefine Koldberg Jensen spørger, hej Ida, fortrød du på nogen måde, at du tog til USA? Hvad var de gode og dårlige? Jeg tror, hun mener sådan, hvad var de gode og dårlige oplevelser? Jeg fortryder ikke, at jeg tog til USA. Overhovedet ikke. USA er et land med meget stærke holdninger. Meget anderledes. Ikke meget anderledes måde at leve på, men på en eller anden måde meget anderledes. Anderledes skoler og sådan noget, men det er præcis det, jeg gerne vil opleve. Jeg vil gerne opleve at være på en high school. Og opleve, at der... Altså, på min high school er der over 2.500 elever. Der er utrolig mange mennesker. Og det var bare meget spændende at komme til et land, hvor alt var anderledes. Jeg vil sige, at jeg kunne sagtens have taget til Spanien, eller Tyskland, eller et eller andet. Men jeg følte bare, at det skulle være langt væk for virkelig at maksimalt prøve. Altså, prøve mig selv af. Jeg tror lige, Hillary, hun kom hjem. Hillary? Hillary? Okay. Så det var alle spørgsmålene. Jeg vil gerne blive ved med at lave Ask Ida-videoer, så hvis I vil gøre mig den tjeneste og putte nogle spørgsmål ned i beskrivelsesboksen, så ville det være fantastisk. Så må jeg også gerne tommel op, komme til at abonnere. Og til sidst vil jeg gerne give et shoutout til en rigtig, rigtig god YouTuber, Jessica Lee. Jeg vil linke hendes kanal i beskrivelsesboksen, og så kommer hendes navn også lige her. Undskyld, jeg kigger sådan på mig selv, og ikke har kigget i kameraet i den her video, men sådan er det bare. Så jeg håber, at I nyder jeres sommer. Jeg vil rigtig gerne lave mange flere videoer, og som I kan høre, så ved jeg ikke rigtig, mit danske sprog er blevet sådan bedre. Fordi jeg sådan begynder at tænke mere på Danmark og på at komme hjem og sådan noget, for der er ikke lang tid til. Og jeg skal til at pakke mine ting og alt muligt. Jeg er allerede begyndt at pakke mit vintertøj. Så ja, have en super god sommer, og super god til alle dem, der har prøver lige nu. Ja, score 12-taller. Vi ses alle sammen. Hej hej!